OK, fedt. Ja. PS, har oplevet du nogensinde noget af alt det, der du optog i Tombers House? OK. Det er derfor, jeg sagde, at vi skulle lave det med, at jeg sagde et Word-dokument, så vi skriver ned, når der er en bestemt kamp, jeg gerne vil opleve, så jeg ved, hvad det er, jeg skal opleve, fordi det er jo sådan 6 timer plus, og bare sidde og rode rundt i Ja, okay. bagefter. Det tager ret lang tid. Hvis spilgur er Disney-figur af Lars Quasimodo. Det er dagens kommentar. Ja, Oscar han gør sig fortjent til sin første plads på den danske Trash Talk ranking. Og nu vi snakker om rankinger, så har mig og Eagle snakket om at reworke vores power ranking. Først og fremmest så skal Oninik være på førstepladsen, og derfor skal rankingen hedde Oni-rankingen. Derudover så skal mig og Simon være på en del anden plads, fordi vi begge to har slået Lars' Marth med vores Marth, og derfor begge to må være bedre end ham. Måske endda Ørnen på anden pladsen, fordi han slog mig i en Marth, de to. Og så ellers så bare resten, det skal bare være sådan det plejer. Men de ting der, de skal lige reworkes. Fordi Oninik kan jo have været tæt på at slå mig, og derfor er bedre. Nå, denne gang ser det bedre ud til... denne gang ser det bedre ud for Ørnen. Lars han bruger bare down air, all day long. Jeg bruger crosscast hele tiden. Dukkeafbrydelser. Nej, hvor blev min anden hop af, mand? Det har du brugt inden. Det er korrekt. Altså, Elementært kære. hvordan kan det komme bag på dig? Det forstår jeg ikke. OK. Og Ørnen viser hans rumdyrslaying capabilities. Oscar siger, at han også har slået Stelzi i Martito. Med 2 stocks. Var det ved lethed? Det lyder, det må det næsten være. Ja, men lethed. 2 stocks. Hver gang man slår, Det var sjovt. hver gang man slår med 2 stocks, så er det ved lethed. Spamus. Du kan bare dø. Spermus. Nej. Føj. Nej, det var... Høj en dårlig job. Hvor er din tankegang beskidt? Du kan bare dø. Det var fordi Metroid er en mand. Så bruger jeg det bare dash attack. Og det virker rigtig godt. Det var fedt at spille mod Ørnens Metroid. Edgehog, nej, det bruger du ikke. Nej, det bruger jeg ikke. Det er ligesom 10. Hvor var downspace i stedet for gode tricks? Er der noget godt ved at edgeguarden med dårlige missiler? Er det noget godt ved at ud over kan? Det synes Lars åbenbart, der er. Nå, sidste stok igen, sidste stok. Det er din der noget. Der er boss. Alpha Kenny Body, og det skal jeg sige mange gange hurtigt. Hallo. Kenny Body, Alpha Kenny Body, Alpha Kenny Body, Alpha Kenny Body. Hvorfor? Hvad er der sjovt ved det? I don't get it. Do you got it? Det gør jeg i hvert fald ikke. Alpha Kenny Body. Alpha Kenny Body, Alpha Kenny Body, Alpha Kenny Body. Jeg vil gerne lave shoutouts, men jeg siger ikke Alpha Kenny Body. Jo, du kan bare dø. Kill fucking anybody. Alpha Kenny Body. Nå. Okay, på den måde. Alpha Kenny Body. Nu er det ikke som... Legend, han er bare en prankster. En prankster uden lige. Alpha fuck anybody. Nej, hvad sker der, mand? Nej, I will. Som i I will. Og Lars han begynder at trash-talke. Kalder hans Metroid for dårligt. Og nu er Ørnen presset. De skal vinde 3. Han skal vinde 3 kampe i træk nu. Brimstar. Brimstar. Anti-rumdyrbanen. Nej. Det er rigtig Metroid-bane der, så han har en chance. Det er midt i den bane, hvor Metroid han kommer fra.
Ja, jeg synes godt nok også, Oscar, jeg må indrømme, jeg er godt nok også skuffet over det her. Men det er ikke slut før det er slut. Det er ikke slut før den fede dame har sunget. Ja, det er måske et tegn på, at Larsen altid sandbækker friendlies. Ja, det gør han også. Det kan godt være. Han tager altid friendlies. Så når det endelig gælder, så faktisk bliver han så god. Det er bare grillede rumdyr. Det minder mig om den kamp jeg havde med Oscar til Skånert, hvor vi spillede sammen. Det var bare team grillede rumdyr. Legend the skovdyr. Nej, skovdyr. Hey, alle jer der ser på, hvad siger til at vi streamer noget Street Fighter? Det er godt nok en dårlig idé. Nej. Føj. Skal vi holde grillfest bare, Oscar? Oscar, det er en rigtig god grund til at købe Monster Hunter 3. Man kan holde grillfest. Det er... Det er Gør jeg det der, mand? Hallo, mand. Larsen camp også var helt vildt. Du ved bare, fordi du camper, Lars. Hallo. Hallo, du camper ikke så meget. Lars, han camper bare. Det er den bedste Johnny Depp. Den kommer fra Simon. Nej, jeg skal bare gå ned i det. Nu camper du også bare helt vildt. Hallo. Det er tredje kamp. Lars vandt de 2 første. Så nu vil Metroid gerne tage det tilbage på Metroid-banen. Grillede rumdyr. Ja, Legend, det fanger jeg godt. Vi snakkede også med Mikkel om, at det måske ikke helt er i orden at ændre folks avatarer og deres signaturer og alt det andet der, uden og sådan gentagende gange, når de beder om at lade være. Men og det var han også indforstået med, at det kunne han godt se, at det var måske ikke helt i orden. Så det er ok. Ja. Hvad sker der, mand? Du taber. Det er for lang tid siden, hvor Mikkel han ændrede Legends signatur til en grillkylling. Ja, eller randomly bande folk. For delen. Hvad kunne Legend gøre? Han har ikke admin. Jeg stod bil. Ja, det var Mikkels og prisen. Nej, det var en bande, Mikkel. Det var en god pris. Ja, det var rigtig sjovt, mand. God lave kom. Det har altid gode dage, der kommer. Ej, hvor er det billigt. Det er også bare fordi lavaen den kom. Puh, nu er det spændende. Det er det sidste stok. Prøv at se, hvor han camper, mand. Jeg venter bare på, at lavaen kommer igen nu. Ja, Jeg skal gå ned til dig. Vil du ikke bare komme her? Det er det, jeg har gjort hele kampen. Jeg bare campet der platform, og ikke lagt mærke til det. Det er først nu, jeg begynder at blive træt af det. Ok. Skud lidt ved at læse. Larsen spiller bare gay, han gør. Ja, Lars han spiller virkelig som en homoseksuel. Jeg havde håbet, at Eagle ville vinde. Hvis homoseksuelle spiller Smash, så er det sådan, at de spiller. Fuck det, jeg troede, jeg havde vundet. Det er godt nok spændende. Det er sindssygt spændende. Men og igen blev Eagle taget det der, og det var slutningen. Det var slutningen. 3-0. Nu skylder Eagle Lars 40 kroner, og det er Eagle ikke tilfreds med.